Jeg skal lave noget om islams myter. Der foregår en myte om, at Allah han har skabt Satan, for at han skal lave fristelser til ikke at adlyde Allahs ord. I islam har de også fortællingen om Adam og Eva, men ikke den del om, at Eva fristede Adam med frugten, men at de var lige gode om det. Allah sendte profeter ned på jorden for at sprede hans budskab, men nogle af dem blev afvist, og de afviste profeter blev straffet med død og undergang for ikke at lytte og gøre, hvad der blev sagt. Nogle af de profeter, Allah sendte ned, kan være for eksempel Noah, der byggede arken, inden syndefloden kom, eller Moses, der førte dem igennem Egypten, eller Abraham, der byggede Kaabaren i Mekka. Der er selvfølgelig også fortællingen om Jesus og Maria, men man ser ikke lige Jesus som Guds søn, man ser ham som en profet.